Hej Carl. Du har også en mobiltelefon, ikke? Det har jeg i hvert fald. Så hvis nu, at du sætter den her i. Ja. Så jeg har downloadet sådan en app, hvor man kan måle lydstyrken i decibel. Så hvis nu du bare prøver uden først, så prøver du at afspille videoen, så prøver vi at se, hvor højt det er. Okay, hvad siger du? Jeg siger, hvad er det? Ja, hvad er det? Altså allerførst. Okay, den sagde mellem 60 og 70 decibel. Ikke? Og det svarer til sådan, når man snakker sammen, gør det ikke? Ja, det tror jeg faktisk meget godt. Så prøver du at sætte den ned i den der. Du afspiller, jeg måler. Ja, jeg er klar. Det er faktisk en elektromagnetiske lydoptager. Og det var faktisk en navn, for den har bare så flot navn. Okay. Så er du det. Telegrafon. Okay. Så den var faktisk op på mellem 70 og helt op på 80. Ja, den var nærmest over 80 nogle gange. Ja, faktisk nærmest over 80. De virker faktisk. Ja. Det er da ret sejt. Den virker. Ja. Det er mega sejt. Så nu har vi lavet en højtaler, som ikke bruger noget strøm. Det er sgu da meget smart. Mm. Miljøvenligt. Hvad nu, hvis vi gør det der rør kortere? Tror du, det vil gøre den bedre? Måske bliver det højere. Skal vi prøve? Ja. Okay, sådan her, eller... Ja, ja. Okay. Hvorfor skulle den blive bedre, når de er kortere? Så skal lyden ikke bevæge sig lidt så langt, tænker jeg. Nå, så får man mere lyd på en gang, tænker du. Okay. Skal vi prøve igen? Ja, lad os prøve. Er du klar? Ja. Optag lyden i København. Altså det vil sige, før denne her opfindelse, der kunne man ikke optage noget lyd. Den kommer stadig op på 80. Ja. Det vil sige, kring det samme. Fedt. Tak for hjælpen, Carl. Jamen, det var sgu slet. Så selvom at den er jo ser super fed ud sådan her, så tror jeg alligevel lige, at jeg vil male den. Det behøver man selvfølgelig ikke gøre, men jeg synes, det kunne se lidt flot ud, hvis den havde en farve. Så har jeg malet vores højtaler. Den er ikke helt tør endnu, men den er blevet flot. Så håber jeg, I vil følge med her på vores YouTube-kanal og subscribe, fordi der kommer mange flere videoer med sjove ting. Hej hej!